Og jeg tænkte, kunne jeg ikke bruge det til noget? Så jeg kontaktede Sommersumarum, et program, der kører landsdækkende på Danmarks Radio, 6 uger om sommeren. Først 4 uger fra København og 2 uger fra Tankekronen i Aarhus. Og jeg spurgte, skal vi ikke prøve at teste, hvad for noget fælles substans, der er bedst, når vi skal lave kræftfremtidskast? Og heldigvis synes jeg også, det er en helt naturlig ting at foretage på live ting. Så er der nogen, der kan gætte, hvad for en ingrediens, der vandt? Der er en lille gave til vinderen, bare sig det højt. Lakridskonfekt. Hvem sagde lakridskonfekt? Det gjorde jeg. Okay. Ej, den tager jeg ikke kast, men du får den lige bagefter, ikke også? Vi skal ikke have nogen arbejdsglæde. Der er ikke på den der måde. Den bliver træls at udfylde det skema der. Nå, men man tager 2 af de her. Det skal vi de der 3-lags. Tag 2 af dem. Og så er det ikke nok bare at have dem i fingeren. 2 ind i munden, og så... Men det er klamt at skulle nogle gange skulle opnå noget stort, men det er klamt at få hjælp en gang imellem.